Ja, god jul til de damer og den herre, sagde den tredje nonne. Der kom 2 retarderede mongoler ind på en bar, ikke? Og de var retarderede. Jeg kan gåde. Og den er kraftet med heller ikke i kant, mand. Jeg kan sådan en gåde, ikke? Så handler det om, at der sidder en langsom luder i en lade med 4 hylderbøller i skred. Hylderbøller. Det er bøller, der lader hylder. Og kom nu for helvede. Jesus, mand. Vi bliver nødt til at tage den. Hylder baller, hvad? Det sidder bare flyder. Så er den der badering for her. 81,5. 81, 16 gang. Okay, jeg skal lige have sat mit hår på. Ja. Normal rutine, mand. Så sekunder. Ej, jeg skal lige have noget kroppen. Sig det lige nogle gange. Hylderbøller. Nej, ikke hylderbøller. Og den anden var kraftet med heller ikke for køn. For god. Og den anden var kraftet med heller ikke for god. Og den ene hed Vinnie, og den anden var kraftet med heller ikke. Okay, nu fortæller jeg vittighed til kameraet. Ja. Der kom 2 retarderede mongoler ind på en bar. Og den ene var Vinnie, og den anden var kraftet med heller ikke for god. Så har vi den ud af krop. Kan I mærke det? Nej. Jeg er Vinnie Karina. Jeg hedder Hylleballe Luder, ikke? Af for satan, når du sidder og stikker papir i hovedet på mig. Kræfter mig ikke noget, der hedder hylderballer, mand. Måske hedder det hylderbøller, ikke? Ja, det har jeg hørt før. Det er bøller, der er proppet med hylder. Mine mandlige kollegaer. Sorry. Ja. Jeg gik nordpå for 2 timer siden. Nordpå for 2 timer siden. Kære Preben, du som er i himlen. Ja. Sorry. Hvor tager den fra, hvor? Du som er i himlen. Synes det er det eneste rigtige. Det er sjovt.